Leif Hansen? Ja. Dag. Sonja Assentoft. Jeg er overlæge her på afdelingen. Ja, Leif Hansen. Ja. Kom indenfor. Ja, tak. Ja, værsgo. Sid ned. Ja, tak. Ja. Ja. Lad mig høre. Hvad har du på hjerte? Ja, men det er jo hoften, der begynder at lave lidt vrøvl. Altså, især når jeg står meget. Ja. Ja. Og hvor er det så, det gør ondt? Ja, her i venstre side. Altså, og meget ind i lysken. Og har du smerter hele tiden? Også når du går, sidder og ligger? Ja, hele tiden. Ja. Og hvordan var om natten? Forstyrrer det din nattesøvn? Ja, jeg har lidt svært ved at finde ro. Ja. Og jeg kan ikke så godt ligge på venstre side. Nej. Nej. Og hvordan er det? Arbejder du stadig? Nej, jeg har været herrefrisør. Ja, altså, jeg havde faktisk min egen salon i næsten 30 år, ikke? Men så solgte jeg den for et lille års tid siden, fordi min kone havde brug for, at jeg var noget mere derhjemme, og så gjorde det rigtig ondt i hoften, når jeg skulle stå op en hel dag. Det var faktisk en af mine faste kunder, der sagde det til mig en dag. Ikke også? Leif, sagde han, jeg synes, du skal stoppe. Og så stoppede jeg. Nå. men det var en rigtig god idé. Ja. Og hvor længe har du haft smerter? Hvornår startede det? Ja, men det er vel 10 år siden, det startede så småt. Altså, jeg tænker, det kan være noget gigt, der har sat sig i hoften. Ikke? Min far, han led meget af gigt. Ikke? Altså både arme og ben, og han var buschauffør. Altså, men han fik faktisk noget, som hjalp ham et stykke hen ad vejen. Jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Det var noget med M. Ja, har du selv fået noget gigtmedicin? Nej. Sagen er jo den, at jeg spurgte min læge, om han kunne give mig noget. Og så var det, han sagde, Leif, vi må hellere undersøge det her ordentligt. Vi tager et røntgenbillede. Ja. Så. Og det er rigtig godt. Ja. Fordi jeg har kigget på den scanning, som du fik lavet sidste uge. Ja. Og hvis du kigger her, så er det tydeligt, at du har slidgigt i venstre hofte. Ja. Og hvis du kigger på modellen her, se, her har du hoftebenet og hofteskålen, ikke? Mm-hmm. Og så er det tydeligt, at der er en artrose, og det vil sige, at den brusk, som skal være inde i spalten her, den faktisk er slidt næsten væk. Nå, okay. Ja. Mm-hmm. Ja, så er det ikke underligt, at jeg har ondt. Det er det ikke, det kan man ikke sige. Nej. Ja, nå. Så jeg vil nok foreslå, at du får et nyt hofteled. Altså, tænker du, at jeg skal opereres? Altså det vi gør, det er, at vi går ind, og så indopererer vi et kunstigt hofteled, i stedet for det, der er slidt. Med det formål at lindre dine smerter. Er det noget, der foregår her på sygehuset? Ja, du bliver indlagt her. Og hvor længe var det? Altså, selve operationen tager ikke så lang tid. Men du er jo under bedøvelse. Enten i fuld narkose, eller vi kan lave en kombination af en rygmarvsbedøvelse og lidt sovemedicin, så du sover under hele operationen. Mm. Har du været indlagt før, blevet opereret? Nej, men jeg tænker, er det nødvendigt at blive opereret? Altså det bestemmer du selvfølgelig selv, det er klart. Ja. Men altså i dit tilfælde vil jeg helt bestemt anbefale. Ja. Nå. Og det er sådan, kan jeg fortælle dig, at vi har en rigtig fin statistik her på sygehuset i forhold til hofteoperationer. Det er sådan, at 95% går igennem uden komplikationer og bliver helt raske. Der var engang, at der var lidt problemer med infektioner, men det er efterhånden meget, meget sjældent. Så risiciene er meget små. Og du er jo ikke så gammel. Hvor gammel er du nu, du er? 64. Ja, 64. Ja. Men det er jo ingen alder. Nej. Er du nervøs for at blive opereret? Nej, altså, men jeg tænker, så kommer man hjem. Og hvad så? Jamen, så er det jo vigtigt, at du får lavet dine øvelser. For at få genoptrænet muskulaturen omkring hofteledet. Og det kan være gåture, det kan være cykling, eller hvis du har en kondicykel, så er det fint. Og så får du et træningsprogram med hjem, med de øvelser, du skal lave. Og så er der nogle bevægelser i starten, som du ikke må lave, så det kan være rigtig godt, hvis du har nogen.
der kan hjælpe dig lidt. Jeg ved ikke, har du nogen derhjemme? Er du gift? Ja. Ja. Nå ja, det sagde du, ja. Ja, men det er rigtig fint at have en støtteperson, der kan hjælpe dig igennem. Ja. Og så skal du se her er der en pjece, som på en meget fin og grundig måde beskriver hele forløbet. Hvad du skal gøre før operationen, selve operationen, hvad der foregår. Og så står der også noget her om genoptræning efterfølgende. Og der står også noget om komplikationer, der eventuelt kan opstå. Men altså grundlæggende vil jeg sige, at langt de fleste operationer foregår helt uden komplikationer. Så, hvad tænker du? Ja. Kommer det bag på dig, at du skal have en ny hofte? Ja. Ja. Ja, det gør det. Ja. Og ved du hvad, det kan jeg sagtens forstå. Og det er sådan, at der er ikke noget, der haster. Og der er ikke noget, du skal tage stilling til her og nu. Okay. Så jeg vil foreslå, at du går hjem og læser den her pjece grundigt igennem, sammen med din kone. Ja. Og så får du en indkaldelse til en forundersøgelse i løbet af et par uger, og så tager vi den derfra. Ja. Skal vi ikke aftale, at det er den foreløbige plan? Ja, godt. Jamen, godt. Ja. Så, jamen, tænk over det. Vi er rigtig dygtige her på sygehuset, så du skal ikke være nervøs. Det skal nok gå. Ja, selvfølgelig. Ja. Nej, men det er også bare fordi, nej. Tak. Ja. Ups, du glemte den her. Nå ja. Godt. Ja, tak.